Simon, hvor fanden har du købt den her kjole? Den har jeg købt i dag derude i handel. Hvorfor det? Fordi at du bruger alle vores penge på alt muligt ligegyldigt pis. Hold dog op. Altså, hvem er det lige, der bruger alle vores penge? Alle dine dage på væddeløbsbanen, så du skal i hvert fald ikke belære mig om noget som helst. Hej skat. Det har bare været en rigtig rødden dag på arbejde i dag. Hvor er du henne? Men altså, det jeg bruger på den væddeløbsbane, det er ingenting i forhold til alt det lort med kjoler og knive og alt muligt pis, jeg kan bruge for alligevel. Hvornår du har et helt skab derinde, der er fuldstændig proppet med tøj, at du ikke kan nå at bruge det, hvis du brugte det hver eneste dag fra nu af, til du blev 147 år gammel, mand. Altså, hvorfor skal du altid tale til mig, som om du ejer mig? Altså, jeg har også lov til at købe lidt til mig selv en gang imellem. Jeg går her og varter dig op fra morgen til aften og køber rødvin til dig og alt muligt. Varter op? Ja. Hvem er det lige, der varter hvem op, var? Du skal sgu da prøve på at få dig et rigtigt job og tjene nogle rigtige penge, som jeg gør, i stedet for at rende rundt og passe de der fucking lortebørn til mindste løn. Du skal overhovedet ikke blande mit arbejde ind i det her. Jeg er trods alt glad for, hvad det er, jeg laver i modsætning til dig. Kan du se, det er dig, der dræber vores forhold? Så der er noget på arbejde. Så man også er træt. Vi kunne tage til Paris, ligesom vores bryllupsrejse. Jeg tror godt den her. Kan jeg få det sådan igen?